Hej, jeg hedder Ken Petersen. Jeg stiller op til byrådet her i Høje-Taastrup Kommune, fordi vi bliver nødt til at gøre en forskel. Vi bliver nødt til at tænke klimaet, vi bliver nødt til at tænke på det hele tiden. Og det gør vi i alle vores de beslutninger, vi skal tage. En kommune er jo bare sådan et lille fællesskab, hvor vi som en lille indianerstamme er sammen, passer på hinanden og gør det godt for hinanden. Men hvis vi ikke gør noget nu, så går det galt. Det går helt galt for den klode, vi har i fællesskab. Og vi bliver nødt til at gøre noget ved det hele tiden. Det virker irriterende. Det virker op ad bakke. Det virker, at vi har lyst til bare at udsætte det. Men det kan vi ikke. Vi bliver nødt til at tage fat i det. Vi bliver nødt til at tage fat i det på alle de små ting og gøre det med det samme. Hvis vi skal efterlade en klode, som vores børn kan leve på, vores børnebørn og oldebørn ligesom kan vokse op på, så bliver vi nødt til at ændre det nu. Vi har mange år kunnet overlevere en bedre planet til dem, der overtog den, i stedet for dem, vi selv overtog. Men sådan er det ikke mere. Nu bliver det dårligere. Det er en dårligere planet, vi giver videre til vores efterkommere. Det kan vi ikke være bekendt. Og der er kun én mulighed for at ændre på det. Det er at løse det og løse det nu. Så derfor, hvis du vil gøre en forskel, ikke bare for dig selv, men især for dem, der kommer efter dig, så er det nu, du skal handle. Det er nu, du skal handle. Det er nu, du skal stemme grønt. Tak fordi du gad at høre på mig. Sikker sig.